Start med at gå til spotify.com. Derefter tryk på login. Og så enten indtast dit brugernavn eller password eller log ind med Facebook. Derefter trykker du op i, eller ruller du ned, indtil du kan se den her boks, så trykker du på View Details. Så ruller du ned igen og trykker Cancel Your Subscription. Og så vil Spotify gerne have, at du vælger en grund til, at du stopper dit abonnement. Og der kan du sådan set vælge den, der bedst passer dig. Jeg vælger bare Other Reasons. Så siger jeg Continue. Og så gør de opmærksom på, hvad forskellen er på gratis og premium. Bare så du ikke begår en fejl og siger dit abonnement op. Men hvis du er sikker på, at du vil, skal du bare trykke rulle ned og trykke Cancel My Subscription. Og endnu en gang skal du bekræfte, at du vil cancel din subscription til Spotify. Nu er du med, har du fremmeldt dit abonnement til Spotify, og der bliver ikke trukket penge fra din konto mere.